Hej alle sammen, og velkommen tilbage til The Old Stream Farm. I dagens episode skal vi op og have høstet en mark med sojabønner. Det er mark nummer 17, så vidt jeg husker, og det er en ret stor mark, som nok skal få en del sojabønner ud af. Nu skal vi nok også få en hel del trafikprop herhen, tror jeg. Hvis jeg ikke lige når at køre ind. Og så er min medarbejder om bagved lige noget med, faktisk. Det må vi se, om Jackie gør. Nej, der gik det galt. Ikke gjorde det. Nu skulle der gerne være samling på tropperne igen, så vi kan komme om og få høstet vores næstsidste mark. Den sidste mark, den er så lille, så lille, at jeg nok er nødt til at tage min egen lille klas majtasker til det. Jeg tror faktisk ikke, jeg kan komme ind med den her og få sat skærbord på. Så lille er den faktisk. Nu skal vi se, om vi lige kan komme ind over den her markvej for at komme op til den mark her. Så. Den her serie her, den slutter jo meget snart. Og afhængig af, hvor meget vi lige kan nå i dag, så kunne det her enten være sidste eller anden sidste episode. Så derfor valgte jeg lige at, det kan man faktisk ikke sige, Rosu. Derfor valgte jeg, at vi lige skulle have en episode af den nu. Og så, hvis det ikke bliver sidste, så skal vi selvfølgelig have en episode mere. Og grunden til, at jeg vælger, at jeg skal have den afsluttet, det er ikke sikkert lige gået i morgen. Den anden episode, den kommer. Men grunden til, at den skal afsluttes, det er fordi, at der er jo lige nogle forskellige ting i vente. Med noget multiplayer og noget livestream, som jeg gerne skulle til at lave. Sådan rimelig en gang i ugen, håber jeg, at jeg får tid til. Så derfor skal vi ikke have for mange serier kørende. Og den serie her, det er jo den serie, hvor vi ikke spiller helt så realistisk. Det er ikke med seasons, og det er ikke med manuelle touch, og det er ikke med, hvor jeg åbner og lukker døren. Om vi så på et tidspunkt skal have fundet en ny urealistisk serie, det må vi jo så lige se. Det kommer an på, hvor meget tid der bliver til overs. Sådan, hvis jeg så lige prøver at stoppe den bagved. Hun blev stoppet der. Og det der med at lyset, det tænder, det synes jeg faktisk, at jeg havde været inde og lave om. Jeg i hvert fald været inde og lave det om, når jeg skal trykke follow me på maskinerne bagved, så tænder de faktisk ikke lyset. Så hvorfor lige gør det, når jeg skal have det stoppet igen, det ved jeg ikke. Der må være forskel på, om jeg trykker på shift F eller Ctrl F. Nu kører vi ned og starter ned i den ene ende. For ikke at starte lige på midten, det synes jeg, det er tåbeligt. Det er jo rimelig jævn her faktisk. Så her kan vi godt komme haren af med 32 i timen. Måske køre den anden vej, det har nok ikke været så langt. Pyt med det. Jeg folder mig i taskeren ud. Så går vi i gang her. Hvis jeg kan se noget for bare træer. Så kan vi lige tage det her forager her først. Det er faktisk en ret stor mark. Til den måske ikke så stor mark i tasker. Men nu tasker vi lige lidt i det her. Og så kunne det jo godt være, når vi får vognen fyldt, fordi det går faktisk ikke ret stærkt det her. Når vi får vognen fyldt, at vi skal køre ned og tømme den, og så køre ned på gården og få læsset nogle paller med uld. Dem står der en 3 stykker af. Det kan vi lige så godt få solgt. Jo flere penge vi kan få ud af serien her til sidst, jo bedre er det faktisk. Hvis vi skal have pengene med over en ny serie på et tidspunkt. Det ser vi. Nu skal vi i hvert fald have gjort noget af det her færdigt. Jeg har gang i, inden jeg starter ret meget mere. For ellers så løber jeg jo rimelig meget vild i, hvornår jeg skal lave diverse episoder.
fordi der skulle også gerne komme en gold rush en gang imellem. Men det blev kun noget tid. Og der er faktisk nogen, der også godt kunne tænke sig at se noget Euro Truck Simulator. Og det spil, det har jeg faktisk også. Men hvor interessant det kan blive, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke selv set nogen videoer med Euro Truck Simulator 2. Så jeg ved ikke lige, hvordan man gør, om man bare køber hænderne, og jeg ved ikke, hvordan man spiller det. Men jeg ved ikke lige, hvordan man får en video interessant. Det kunne selvfølgelig være, at jeg skulle sætte mig ned og se en video med det. Og så prøve at se, om jeg kan lave det sådan nogenlunde med en til. Fordi ellers så er det jo bare at købe hente en vogn, og så, jeg ved jo ikke, hvad man skal snakke om, imens man kører. Nu snakker jeg selvfølgelig også om et andet spil, mens jeg spiller det her spil her, så det kunne man selvfølgelig snakke om. Men det får vi se. Nu skal vi have den mark her høstet, og så skal vi have den anden mark dernede høstet også. Og så skal vi have den her serie her afsluttet, inden vi starter noget som helst nyt. Det bliver jo ikke endelig startet noget som helst nyt, men det er bare, så kan jeg ligesom se en ende på, at jeg ikke lige pludselig har en multiplayer, en livestream, on the west coast, on the old stream, on new truck, on gold rush, og jeg kan kun lave én video om dagen. Jeg har simpelthen ikke tid til mere. Og det er jo også, selvom sådan en video, den var kun i 35 minutter, men det er faktisk, det tager jo lige så lang tid at få det redigeret. Og alverdens ting og sager. Og når man kommer lidt sent hjem fra arbejde nogle gange, så skal jeg selvfølgelig lige lave en video. Og så er der jo lige gået noget tid med det. Men det er lige meget. Jeg elsker at lave video. Så det gør ikke noget, at jeg bruger en aften med redigering ned på. Jeg har sådan en smart computer, jeg kan sætte den med ned. Det her faktisk er bærbar. Det har alle efterhånden. Så kan jeg sætte næste uge og lave forsidebilleder og redigere, jeg ved snakke alt hvad. Men det tager alligevel noget tid. Men det gør heller ikke så meget faktisk. Der kommer jo ikke så tit noget, der er noget ved at se i tv. Så er jeg egentlig hellere at sætte og se, om jeg kan lave en et godt billede, eller hvad jeg nu finder på. Se om jeg kan forbedre mig et eller andet. Se, nu har vi jo 3-4.000, gerne vide om, jeg skal lige se, om der står nogle træer i nærheden af det her forår her. Det gør det faktisk ikke, så det kunne faktisk godt være, at vi kunne lade en medarbejder høste lidt. Og så vi kører ned og læser det af, vi har i traileren. Det kan vi jo lige prøve at se. Så nu lige trykker på H. Så vil han faktisk gerne køre. Så kan vi gå ud, spæne over til vores traktor, og så lige få den tømt. Og så kan vi lige drøje ned på gården med det, og se om vi kan nå at få læsset noget ul, inden han er fuld igen. Det er ikke sikkert, vi kan det, vi prøver det. Det er planen i hvert fald. Sådan der. Ah, den bliver ikke helt fuld, men der kommer der en del i faktisk. Så kan vi lige have vendt rundt her. Så trækker vi det hjem. Og så må vi lige have fat i en frontlæsset traktor. Og den her grusvej, den er simpelthen så humpelt. Meget. Ville egentlig gerne, hvis jeg kunne få lov at jævne, men det kan jeg nok ikke. Jeg kunne selvfølgelig bare prøve at asfaltere den grusvej, for at se om den blev jævn af det, eller om den bare vil lave det rigtig ujævn asfalt. Lave det rigtig ujævn asfalt. Det kan man faktisk. Det er utroligt, når man sætter og snakker, og at man så faktisk egentlig fanger sig selv i at tale så dårligt. Som jeg egentlig faktisk gør. Nu er jeg heller ikke helt sikker på, at man kan sige egentlig faktisk. Nå, nu skal episoden ikke gå med, hvorvidt jeg er god til at tale eller ej. Nu skal vi have det her bakket herover.
Når jeg så bakker ind i væggen, så kan vi jo passe en tale om, hvorvidt jeg er god til at bakke med en vogn eller ej. Det gik faktisk ret godt. Sådan, så skal vi have de sider pillet af, faktisk. Hvis vi kan få en sum penge for vores uld. Det kan vi. Dernede. Det tror jeg, vi tager. Oh, jeg skulle vist blive siddende oppe i traktoren. Var det så sæt, jeg skulle trykke på? Det var det. Og så kan man åbne dem her. Hvordan var det lige, vi gjorde det? Det var vist ikke overfra, man gjorde det. Hov, der var et eller andet der. Nej. Jeg åbnede der for ikke så længe siden. Open door! Pang! Den kan fint holde der. Nu skal vi lige have fat i den her. Og have fat i en palle gaffel. Den må stå herovre i skuret et eller andet sted. Det gjorde den faktisk overhovedet ikke. Jeg ved, hvor dalen er smidt den henne. Der er godt nok også, hvor mange paller hernede. Der blev bare sat en palle ved siden af, hver gang der er noget, der er fyldt. Så må vi hen og kigge. Der. Så. Så vil jeg lige have rettet det her lidt op, så jeg har en idé om og den skulle gerne stå på 0, og den anden skulle gerne stå på max 5. Så hvis det her det ikke var rigtig ujævnt, så havde jeg faktisk fået fat i den der helt perfekt. Mon ikke jeg kan sætte den af alligevel. Det håber vi. Ah, hvad skal jeg have plads til? En 4-5 stykker? 4 skal jeg da i hvert fald. Jeg synes, der så ud som om der var 4 derhenne. Ja da. Det var faktisk lækkert, at den lige kunne falde af, fordi det er jo faktisk ikke altid, man lige har held med at få alting af gaflerne. Er du det? Hvad? Og nu det, den skulle faktisk gerne. Selvfølgelig bare være om skæv. Sådan der. Nej, der er faktisk kun 4 baller her. Eller 4 paller med uldballer. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Vi kalder dem bare uldballer. Sætter vi der. Og den bakker jo faktisk ikke ret hurtigt, sådan en Volvo Valmet. 9 km i timen. Jeg tror jeg faktisk godt, at jeg kunne løbe stærkere, hvis jeg virkelig havde travlt. Jeg skal ned på 0,02, før den fik fat i den.
den på. Vi tager lige den chat her, han, hvis der altså ikke kun lige er en 100 liter. Det kunne jo meget vel være, der kun var det. Ja, 84 liter, det gider vi simpelthen ikke bruge vores tid på. Den er den, vi kan sætte lige der. Og så kan vi også se, at vores majtaske faktisk næsten er fuld. Må vi jo lige hen og have styr på. Så kan vi lige sætte nogle stropper på. Sådan. Så skal vi have fundet det der artisan. Har ingen idé om, hvor jeg er. Men jeg tror, jeg har afmærket det. Hvis vi lige tager og kører derned og får det her solgt i en fart, og så kører over og får tømt vores majtasker. Skal jeg lige se det her lille billede her. Artisan. Hov. Det står jo ingenting om, hvor det der artisan det er han. Der er ikke engang et billede af, hvor man kan sælge noget på det kort her. Det er vi jo nødt til at finde ud af, jo. Der skal være sådan en eller anden blå ind oppe i luften, eller grøn. Hvor er den her? Den er derovre. Det er mærkeligt, der plejer at være noget, der blinker. Faktisk. Nu ved jeg ikke, om vi skal dreje ned her første gang eller anden gang. Vi drejer ned her første gang. Så. Så har vores majtaske også fået fyldt tanken. Men vi er nærmest nødt til at køre ned og sælge det her. Vi har kun 1123 euro. Det er faktisk ikke engang 8000 kroner. Og for 8000 kroner kan man faktisk ikke købe ret meget. Lige se om jeg kan finde ud af det der. Ej, vi har selvfølgelig kørt den forkerte vej, tror jeg. Hvor langt kan jeg zoome ud? Det er derovre bagved. Men det her skovværk, det var da også lige træls faktisk. Vi skal nok finde over. Så fandt jeg det faktisk endelig. Men nu er jeg jo egentlig nødt til lige at have vendt rundt herinde. Det er ikke sikkert, at jeg lige kan det. Ikke fordi vi har lavet så meget plads. Men kunne jeg ikke lige bakke over i det hjørne derovre, uden at vælte den der flotte, flotte bænk? Og uden at vælte muren, selvfølgelig. The Artisan. Det er Joseph Walker, der ejer den, står der. Så kan han ejer den. Hans navn står der. Så skal vi lige passe på ham, den fine, fine herre, der er med slipset. For han holder ikke tilbage. Så er jeg faktisk spændt på, hvad det kan komme til at give. Det tæller der i hvert fald. Men det vil også tælle, selvom jeg hopper ud, så kan jeg gå ind og sælge mine æg. Jeg må vide, om man bare sælger dem sådan her. I høje sider på. De kom der. 46.000
for 3 paller uld. Det er flot. Jeg ved ikke, hvad vej der er nærmest. Vi kører den vej her. Er der ikke noget med, så er der lige sådan en smutvej her. Her har vi heller aldrig kørt. Det skal vi da prøve at se, om den ender blind herom, eller ender nede i en... Jeg tror faktisk ikke, at den... Det kunne faktisk godt ligne en sti for nogen, der gerne vil cykle eller løbe. Så jeg har måske nok forvildt mig ud på et eller andet her, som jeg ikke burde køre. Men der stod jo faktisk ikke, at jeg ikke måtte dreje herind. Og derover, det kan man ikke, gerne nødt til at fortsætte rundt. Og det der, det er en gangbro. Den tog jeg ikke, eller gør jeg det? Den tager vi. Der har vi heller aldrig kørt. Så får vi det med at prøve noget af der. Så skal vi lige ud om ham med skovmandsgård. Så har de også set det. Så har de noget at fortælle, når de kommer hjem. Ja, der kom en eller anden vild galning i en Ford TV'er og kørte ud på vores sti. Kan jeg ikke godt komme udenom hende? Så havnede vi op på en vej. Det var faktisk nok ikke helt lovligt, det vi lavede der. Så vi må håbe, at myndighederne ikke kommer efter os. Så må vi jo betale bøde. Jeg kører altså herud. Det er altså lidt mere jævn. Og han er da faktisk også nået en stykke vej. Nu holder han jo faktisk lige nøjagtigt sådan, at... For han bakker jo ikke ud til os. Så er vi nødt til at bakke ind under ham. Ej. Jeg tror egentlig bare lige, vi kører herover og holder. Så kan vi slukke den der. Så tror jeg lige selv, vi skal ind og høste noget. Nå, det var en hard worker, ja. Åh. Nå. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke... der kan kun være 8600 liter i tank. Det var faktisk heller ikke så meget, som jeg havde håbet. Nu kan vi da lige få det læsset af. Så. Må den gerne læsse af. Tak. Den holder jeg ikke lige indover. Det er jo ikke sikkert, jeg gør det. Sådan der. Det hjælper måske også at gøre det rigtigt. Der er faktisk alligevel nogen tankfuld her. Mhm. Køb med det. Nu prøver vi lige det læsset over. Så høster vi lige lidt. Så når vi ikke det hele i den episode her, det kan jeg godt se på det hele. Sådan. I den mark her, den kommer der alligevel til at tage en lille smule tid. Og så har vi da også en mark mere, vi skal have. Men nu tror jeg vil høste en lille smule. Og så ses vi, når jeg er ved at være færdig. We'll be right back.
så er vi faktisk snart færdige med at høste den mark her. Det var lidt en lang timelapse, men jeg håber, I nød musikken. Og nu håber jeg faktisk, at jeg kan have resten herovre i morgen. Tror jeg ikke, jeg kan. Men man har lov at håbe. Og så håber jeg faktisk også, at jeg kan tage farten af her nede i bunden, fordi som vi så, så gik der lige en lille smule kage i det hele, fordi jeg lige skulle være smart at prøve nogle ting af, mens jeg kører høste. Det skal man ikke. Nu står min kilometer på 33 timer, og jeg kan ikke slå den fra. Jeg håber, jeg slår den fra, når jeg trykker på bremsen her nede i bunden. Fordi lige umiddelbart, så kunne jeg faktisk ikke. Den skærer sig helt tosset. Nu fik jeg det slået fra. Så må jeg hellere være med at pille ved med det. Så. Skal vi have GPS'en slået fra? Ja, den er løftet. Nu vil vi lige skal slukke for den. Og så skal vi hen og have det læsset af. Oppe i vores lille vogn. Og 94%, det kan selvfølgelig lige nøjagtigt ikke være. Vi prøver at se, hvor meget. Så må vi om og hente resten, men nu fik vi faktisk høstet færdig. Det var faktisk lækkert. Så mangler vi faktisk kun en lille bitte mark. Og få den høstet. Og så skal vi nok også have noget af alt det her korn og hvad vi ellers har fået høstet i tidens løb solgt. Men det bliver jo ikke i den her episode. Fordi tiden er faktisk gået. Og nu stopper vi en episode igen, hvor vi holder med en majtaskeren for TV15'er. Men sådan er det. Jeg vil selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.